Hej, mit navn er Mikkel. Det er en video til, hvordan man får installeret modden Race Minimap. Vi er nået til trin 3, med hvor jeg viser, hvilke mods og alt det der, som man skal installere. Eller downloade. Finde på internettet. Vi åbner browseren op. Nok ikke det eneste terminal, man kan finde det på. Og så går vi ind på yoshicraft.dk. Nu må man gå hurtigt til. Og så er der thread, som jeg har lavet. Med, måske står den her, det ved jeg ikke. Du skal bare kunne finde den. Der er skrevet lidt om Race Minimap, og hvad den gør, og ja, lidt af hver. Og så er der, under links, der er der de her downloads. Første, der tager vi lige Race Minimap. Det er version 1.4.5. Og det er den midlertidige nye version. Og senere, hvis der kommer en ny version, så skriver jeg den nye og den gamle. Det tager bare lang tid. Sådan der. Ja, skip ad klikker vi på. Og så downloader den, minimiser den og smider den ud på desktop. Fordi der kan vi altid finde den. Kan vi lukke den der link, det der final. Scroll ned, så der er mod, så under links igen, der er en, der hedder modloader. Her er der ældre versioner, hvis man er til, hvis ens Minecraft kører på andre versioner. Og se alle mulige versioner. Nu er vi lige ned, fordi det er ikke det, vi skal. Der er en nyeste version, 1.5.4. Den tager vi. I hvert fald igen. Og hvis du med ikke at vælge det forkerte, gå ind på andre sider. Helst måske nogen med, hvor at det er ham, der har lavet den. Fordi sådan noget virus der, det er altså ikke godt. Som sygdom. Ja, så er vi klar til at lukke det her ned. Browser ned. Og som vi kan se, så til ikonerne er meget sjovt. Det er sådan en bøger. Og det er fordi det er WinRAR, som der bruger det. Medmindre du har 7-zip, så ser det lidt anderledes ud, tror jeg. Og min gamle video viste der, hvordan man installerede WinRAR og alt det. Altså, vi nævner lige. Yes, den behøver ikke. Grunden til, at det hedder sådan noget anderledes noget. Grunden til, at der står sådan et tal til sidst, det er fordi, at jeg har så mange af de slags mods på computer. Jeg har downloadet dem så meget. Der er jo stået 100, hvis jeg ikke har ryddet op. Og det var det hele for den her video. Og yes, vi ses i næste video, hvor jeg viser, hvordan man får installeret den her. Og vi ses.